Altså det er virkelig en forbedring i deres velfærd i forhold til, da vi havde kalvene inde på stald. Og specielt her om sommeren, synes jeg, det er fantastisk, at de kan få lov til at komme med ud og gå på græs. Fordi man kan jo se, at de begynder jo allerede at gå og æde græs. Det havde de jo slet ikke mulighed for inde på stald i de første 3 måneder. Og man kan sige, det er jo en kæmpe læring for dem at gå og kigge på deres mor, hvad den gør som en drøvtygger ude på en græsmark. På Svanholm har forårets 80 kalve tilbragt sommeren på græs sammen med deres mødre. Svanholm er en af de efterhånden mange økologiske malkekvægsbrug, der arbejder med at lade ko og kalv gå længere tid sammen end de 24 timer, der ellers er gængs praksis i moderne mælkeproduktion, og som også er kravet i økologireglerne. Vi har mange besøg, når folk spørger altid, hvornår tager I kalven fra koen? Og det er sådan det typiske spørgsmål, der kommer. Spørgsmålet om, hvorfor ko og kalv typisk kun går sammen i de første 24 timer af kalvens liv i den økologiske mælkeproduktion, bliver stillet af flere og flere forbrugere og organisationer. Derfor har en række økologiske mælkeproducenter, ligesom Svanholm, i de seneste par år deltaget i flere forsknings- og udviklingsprojekter med henblik på at udvikle og undersøge andre og mere naturlige og nænsomme ko-kalv-systemer. Vi har kørt med kalv-ko-systemet i 3 år nu. I forhold til mange af de ændringer, vi har lavet i forbindelse med at komme tættere på naturen i vores produktion, så kunne vi næsten ikke komme udenom at gøre det her. Fordi vi får alle kalverne på samme tid i foråret, og der var simpelthen ikke plads til at have så mange kalve inde i vores stald, så vi skulle ligesom finde nogle nye løsninger. Og der var det bare naturligt, at det her det så også ligesom fulgte med. Hvis man ser på et naturligt ko-kalv-system, så vil det jo typisk være et system, hvor der er sæsonkælvninger. Og det vil så sige, at der er en stor mængde kalve og køer på samme tid. Så kalvene de danner sådan legegrupper, og køerne de tager sig af deres kalve. I starten så vil det være køerne, der opsøger kalvene. Og så senere så vil det jo så være kalvene, der opsøger køerne og selv danner deres legegrupper og sådan noget. Så de vil jo bevæge sig frit rundt på et område. Vi har jo sæsonskælvning, så alle vores kalve er planlagt til at komme i april, maj måned, juni måned også lidt, ikke? Det kan godt være i starten af april, at nogle af kælvningerne foregår inde på stald, men ellers er det målet, at når græsmarken og vejret er til det, så kælver køerne ude. Og så handler det for os om hurtigt at fange den kalv og få sat øremærker i, fordi vi får så mange kalve oven i hinanden i den periode der, så vi skal have sikret, at de bliver matchet op med den rigtige ko. Det er faktisk rigtig vigtigt i det her system her, fordi at vi er så afhængige af, at koen kan finde sin kalv og passe den. Så når den har fået kalven, så sætter vi den hen for sig selv, eller hen på der, hvor den mark, hvor at de lige har fået kalve, dem der lige har fået kalve går. Og der går de så sammen i 3-4 dage, uden at vi egentlig malker koen. Men der får kalven bare lov til at få alt råmælk og finde ud af, hvordan den hører til sin mor. Udover at den får det her mælk fra koen, så får den jo også i forbindelse med sit mælkeoptag, så får den sit behov for at sutte. Det får den opfyldt. Og en kalv har jo også behov for at få omsorg og blive socialiseret. Og det gør den, når den går sammen med en ko. Koen får også lov til at slikke kalven og udvise de her moderinstinkter, som de har behov for. Og det vil sige, når vi tager udgangspunkt i koen, så er det jo også god dyrevelfærd for den. Og når man så ser sådan et system som det her, så kan man sige, at der er jo mange af tingene, der egentlig imiterer det, fordi det er køerne, der er sammen med deres egne kalve. Og så køerne de får ligesom lov til at beskytte deres kalve og tage sig af deres kalve. Kalvene de får mælk fra deres egne mødre. I det her system, vi så ser her, der adskiller de det en del af dagen. Det vil det sandsynligvis også være ude i naturen, men der vil de jo så have adgang til hinanden hele tiden. Så jeg tror, i sådan et system her, der sådan som jeg opfatter det, der får de dækket rigtig mange af deres sådan, naturlige behov. Vi har gjort i år sådan, at når de så har gået 3 dage alene sammen, så bliver de lukket sammen i det store hold, sammen med de andre ko-kalv køer. Og så går de sammen om natten, og så klokken 8, når der lige er mødt lidt flere folk ind, så deler vi ko-kalv fra hinanden, og så skiller vi den mad. Og det gør vi med sådan et slusesystem, så køerne ved, at de skal ud på en frisk græsmark, og går i en retning, og kalvene ved, at de skal gå ind ad en sluse ind på deres egen kalvemark. Det lærer de faktisk rigtig hurtigt.
Og så går køerne ud og æder græs, og så kommer de så tilbage igen med et stort yver, som de er klar til at give til os, med mælk, de er klar til at give til os i malkestallen. Og så efter malkning, om eftermiddagen eller om aftenen, så går de sammen med kalvene igen og er sammen der. Så til at starte med bliver koen kun malket 1 gang, og nu er vi så langt hen, at kalvene er så gamle, at vi malker koen 2 gange nu. På Svanholm har man valgt, at kalvene skal gå sammen med deres egen mor i hele mælkefodringsperioden. Det er der også enkelte andre, som gør, mens de fleste arbejder med forskellige ammetantesystemer. Fælles for alle landmændene er, at de er pionerer i ko-kalv-velfærd. Der er ikke nogen dansk malkekvægbesætning, der er designet til at have ko-kalv-system. Det er helt fra scratch. Dem, der har udviklet det, de udvikler det ud fra det system, de har, som ikke er designet til det her. Og derfor så ser vi utrolig mange forskellige løsninger. Jamen, der har været mange udfordringer, fordi rammerne, vores stald og hele setup'et omkring vores mælkeproduktion har jo ikke været til at have kalvene til at gå sammen med køerne. Så vi har jo skulle tænke nogle løsninger, specielt det der med at få dem skilt ad og samlet flere gange i løbet af døgnet. Og have mandskab til, hvor mange skal vi være flere mennesker omkring det, eller kan vi finde systemer, hvor man kan gøre det 1 person? Især hvis det er køerne, der skal være sammen med deres egen kalve, så er der jo rigtig meget flytning frem og tilbage, hvis koen skal malkes ved siden af. Og det kan være rigtig svært at gøre i eksisterende rammer. Hvis det ikke er et ko med egen kalvsystem, men et ammetantesystem, så har man lidt mere frie hænder til at kunne lave nogle hold, der måske ligger i en anden bygning, eller på en anden gård eller noget andet. Og det gør, at det tiltaler måske mere de større besætninger, fordi det ligesom, der er der ligesom større mulighed for at lave nogle rammer specifikt til de formål, man har brug for. Der er mere og mere interesse for ammetantesystemer. Og jeg tror også, det hænger sammen med, at det er meget svært ligesom at tænke sit system som et ko-kalv-system, som et mor-ko- og kalv-system, fordi lige pludselig skal man jo til at tænke på, hvordan kan kalvene følges med køerne. Det er jo et betragteligt antal kalve, nogle gange, der skal være sammen med køerne. Hvordan kan man tænke dem ind i stallen? Hvordan kan man tænke dem med ud på græsning og sådan noget? Det er mere overskueligt at sige, at vi har en gruppe af køer, der passer kalve, og den kan vi så ligesom sætte på et bestemt område, og man kan sætte dem i et bestemt hus eller et bestemt staldsystem eller nogle bestemte bokse, der ligesom er egnet til det. Det kan overskues. Jamen, min fornemmelse er, at der er en stigende interesse, og der er mange, der er interesseret sig for at prøve det af. Der er nogen, der er begrænset af forskellige ting, at rammerne i stallen ikke er der, at de ikke lige har det rigtige mandskab, men der er rigtig mange økologer, der overvejer, hvordan de kan komme til at gøre det. Og så er der nogen, der er gået i gang og har gjort sig gode erfaringer, og der er jo, så vidt jeg ved, ikke nogen, der er holdt igen. Så det er noget, de faktisk bliver rigtig glade for, når de kommer i gang med det. Og så får de ligesom tilpasset systemet hen ad vejen til, at det fungerer for dem. En fælles erfaring fra pionerlandmændene inden for ko-kalv-systemer er, at køer nogle gange er ret gode til at passe kalve, og det er nogle helt andre kalve, der kommer ud af systemet. De kan udfolde sig, ikke? De kan løbe rundt, og vi ser bare, altså udover at de drikker rigtig meget mælk og bliver gode runde på den baggrund, ikke? Men så er altså også, at de får lov til at udvikle muskler. Altså det er nogle helt andre kalve, vi ser. Og det synes jeg er ret fantastisk. Det, der også driver landmanden, det er, jamen, kunne vi gøre det på en anden måde, som var bedre for kalven og for koen og også for os selv. Altså kunne vi gøre det nemmere i vores hverdag. Og bliver kalven stærkere af det. Der er ingen tvivl om, at kalvene de drikker meget mælk. Der skydes på omkring op til 15 liter i døgnet. Og vi kan jo se på dem, at de vokser vildt. Det er dem, der har prøvet at veje dem og prøvet at måle dem undervejs, de oplever ligesom, at det er store kalve, kraftige kalve og som regel stærke kalve. Jamen det, som vi har set igennem projektperioden, det er jo, at det er jo nogle helt andre kalve. Både i drøjde og i muskelmasse og altså læring. De er meget mere vågne og nysgerrige og interesserede i, hvad der foregår omkring dem. Og de har lært at begå sig i køernes system meget tidligt og kommer også på græs tidligt. Og det er jo noget af det, forskningen gerne skulle vise hen ad vejen, også i forhold til, hvordan deres drøvtyve funktion den bliver udviklet, når de kommer på græs med koen fra starten af, og hvordan det ligesom hele
kalvens udvikling, om den bliver anderledes og bedre. Men det er helt sikkert nogle meget større og stærkere kalve, der kommer ud af det. Noget af det, som folk også oplever, som jeg synes, det er jo et tegn på sundhed, mental sundhed i hvert fald, det er, at de kalve, der er i de her systemer, de bliver frækkere, og de bliver mere modige. De kan flere ting. Og det er igen også noget, så skal menneskerne også lære ligesom at se på kalve på den måde, altså at opleve, hvad de i virkeligheden kan, og at det ikke bare er sådan nogle små sky nogen, og plus at det ikke er nogen, der vender sig til, at når der kommer et menneske, så skal de have mælk. De reagerer på mennesker på en anden måde, og mennesker skal lære at observere dem på en anden måde. Man bruger egentlig ikke mindre tid, end man gør i et traditionelt system. Man bruger bare tiden anderledes. Og man skal gøre en god indsats for at få, en god forbindelse også til både køer og kalve i de her systemer. Fordi ellers så kan kalvene altså blive alt for vilde. Noget, som mennesker også skal lære, er, hvordan koen lokkes til at aflevere noget mere mælk i mælkestalden. En af udfordringerne er lige i år og lige nu, er, at køerne ikke vil lade os få mælken. De kan simpelthen finde ud af at holde på mælken. De gemmer den, til de skal ud til kalvene om natten. Og når de kommer ind om morgenen, så har kalvene drukket det hele. Så det synes jeg er lidt frækt, at køerne ikke er med på den der deleordning, som vi synes, vi har lavet her. Så det prøver vi at finde nogle løsninger på, altså hvordan man får koen til at lægge mælken ned. Der er nogle løsninger med, at man kan tage kalven med ind i mælkestallen, men det synes jeg ikke lige, at vi har mulighed for, som det er nu. Men lad kalven patte samtidig med, at man malker. Og det er altså lidt svært, når man skal have 80 kalve med i mælkestallen. Det er jo noget, vi har snakket meget om i erfagrupperne omkring, hvordan vi gør det her. Og det er også det, der har fået nogen til at droppe det der med, at de skal gå sammen med moren, og så have dem til at gå sammen med ammetanter. Eller dele perioden op, så først sammen med mødrene, og så sammen med ammetanter. Så der er der stadigvæk noget læring for os alle sammen i forhold til det der med at få dem til at lægge mælken ned. Hvor længe har man råd til, at en ko ikke lægger mælk ned? Det er jo en økonomisk overvejelse i forhold til, hvor længe man kan koen være sammen med sin egen kalv, inden man eventuelt sætter kalven til en ammetante, og på den måde får den mælk i tanken igen, hvis hun ikke vil lægge mælken ned. Så det er jo nogle af de overvejelser, der hører med i det, og som er op til den enkelte landmand. Altså enten at arbejde med den problemstilling med at få koen til at lægge mælken ned og få det løst. Der er også noget læring for køerne i at have været igennem systemet og komme tilbage og få en ny kalv i det samme system. Måske er de mindre stressede anden gang, de går igennem, og så kan det være, at problemet løser sig selv. Og hvis det ikke gør, så er man nødt til at finde en anden vej i det, fordi der skal jo være økonomisk rentabelt for, at det er noget, landmændene kan blive ved med at gøre. Når vi har malket om aftenen, og så lukker dem sammen med køerne, ikke, så er der jo nogle køer, der har stået og givet 4 liter mælk eller et eller andet. Det er jo bare ikke nok, og så når man så ser dem løbe afsted ud mod marken sammen med kalven, så er det der yver, der bare slasker med mælk til alle sider. Altså, så der er måske på et eller andet tidspunkt i det, at vi kan ramme det på et bedre tidspunkt, så det ligesom tænker, at det er kalven, der forbereder koen til at lægge mælken ned, eller et eller andet. Altså, der er flere ting, vi skal tænke igennem her i løbet af vinteren omkring det. Mens de forskellige ko-kalv-systemer opfylder en række naturlige behov og samlet set øger velfærden for køer og kalve, så er adskillelsen af ko og kalv på et tidspunkt uundgåelig, uanset system. Vi lige startede på at fravende kalvene fra køerne, og der er de mellem 3 og 4 måneder, fordi vi prøver at samle et så stort hold sammen som muligt. Selvom der er gået 3 måneder, hvor ko og kalv har gået sammen, så savner de jo stadigvæk hinanden, når de bliver skilt ad. Og det er jo noget af det, som der også bliver arbejdet med i projekter sammenhængende ude hos landmændene selv. Det er, om man kan lave noget inventarløsninger eller nogle ekstra boks eller noget, der gør, at man kan lave den overgang mere gradvist. Vi har set systemer i Holland og andre steder, hvor man bruger helt op til en måned faktisk på at skille ko og kalv ad i sådan nogle systemer. Og det er jo også sin sag, hvis man har mange hold, og man ligesom gerne vil være effektiv i sin produktion og få det til at fungere. Altså i naturen vil de jo fravendes som 7-8 måneders, 9 måneders, sådan naturligt. Og vi prøver jo så i mælkekvægbesætninger at fravende dem ved 3 måneders. Så det er jo, man klipper jo
man klipper jo deres naturlige periode sammen med deres kalv og sammen med deres ko. Det er sådan nogle projekter her, der skal vise os, jamen, hvordan kan vi så gøre det bedst muligt under de forhold, der er, sådan at det bliver så mildt for kalven, og det også bliver mildt for koen. Det perfekte, det tror jeg ikke findes, men jeg synes, det rigtige, det er at være modig på det, og afprøve hele tiden, og blive dygtigere til at forbedre dyrenes velfærd. Der er jo rigtig, rigtig mange spørgsmål, vi slet ikke har svarene på endnu. For eksempel de her spørgsmål omkring, hvis køerne de holder på mælken, så får vi slet ikke noget af dem. Og det vil vi jo trods alt også gerne. Det er en af spørgsmålene. Der er også stadigvæk noget omkring det der med, når man adskiller ko og kalv. Det er der også nogle udfordringer ved, fordi de kalder på hinanden. Og det kan man så sige, jamen okay, det er så et af vilkårene måske. Nu har de haft en masse god tid sammen, men derfor kan man stadigvæk lede efter nogle blidere måder at gøre tingene på. Så der er masser af, hvad kan man sige, ubesvarede spørgsmål stadigvæk. Til trods for de ubesvarede spørgsmål, så er ko-kalv-projekternes aktører enige om, at ko-kalv-systemerne er kommet for at blive i den økologiske mælkeproduktion. Her de sidste 4-5 år har der kun været øget interesse for ko og kalv, og der er nogle modige mælkeproducenter og økologer, der har kastet sig ud i at prøve det af og sige, nu skal vi finde ud af en gang for alle, om det her det kan lykkes. I baggrunden er jo dels, at vi altid har haft rigtig mange staldskoler, og der er det tit, at emnet er kalve. Ikke også? Jamen, kan vi så passe dem bedre på en anden måde? Kan vi gøre tingene på en anden måde? Og så dels, at vi jo indimellem har nogle forbrugere, der skriver på vores nyhedsmail, og så spørger de om, jamen, hvor længe er det nu lige, at jeres kalve de går ved køerne? Det var også lidt for at udfordre den der sådan helt traditionelle tankegang omkring mælkeproduktion. At det er os, der skal have alt mælken, og om vi ikke kunne gøre det på nogle andre måder. Og også fordi, at vi havde nogle sådan problemer med sundheden hos vores kalve, og der var sådan flere ting, der poppede op, hvor man tænkte, det kunne egentlig være, at det gav mening at sætte dem sammen, og vi kunne løse nogle af problemerne på den måde også. Altså jeg tror faktisk, at vores projekter har vist, at der er ikke nogen, der ikke kan stille an med det her, men at det er nok især de større besætninger, der har sværere ved at lave en omstilling, uden at skulle ændre deres, eller bygge til formålet. Altså, og plus det her med, hvordan man, hvis ikke man selv er den person, der er ude i stalden, men man har folk, man ligesom også skal lære. De har jo fået en anden uddannelse, typisk i at passe kalve, så de skal ligesom også lære det forfra, og det her med at kunne se og reagere på dyrenes signaler og gribe ind på en ny måde i forhold til, hvad de har været vant til. Så på den måde kan man godt sige, at de større besætninger er mere udfordret, men det skal de også nok få løst. Jamen, hvad er next step i økologien? Altså, fordi vi tror, eller nogle gange så fornemmer vi, at blandt andet forbrugerne, de forventer, at jamen, når du er økolog, så har du selvfølgelig kalvene ved køerne i længere tid. Dyrevelfærd, det er en dynamisk størrelse. Det er en udvikling, det er en proces, og jeg synes, at Svanholm er super modig og nysgerrig. Selvom det virker naturligt, så er det bare en ny måde at have mælkekøer på. Og det er modigt at kaste sig ud i, fordi det er ny vanetænkning. Det er også at bruge nogle stalde, som er indrettet til noget andet, og lige pludselig udfordre dem også, de rammer, man har, og prøve at gøre det så godt som muligt. Så det synes jeg er spændende. Jeg kan godt lide, at de er nysgerrige på god dyrevelfærd. Så derfor er vi også glade for også at kunne få lov at være med i projektet. Og for vi er også nysgerrige på, hvordan kan man forbedre dyrevelfærd. Vi kan jo se, at blandt andet det her projekt har jo også vist os, at det kan lade sig gøre, og at det er bedre dyrevelfærd. Jeg tror også, at ko-kalv-systemerne kan blive en del af fortællinger om en større sådan omstilling af landbruget. Også fordi vi snakker om, at vi skal have måske færre dyr i landbruget, men de dyr, vi så skal så have nogle gode betingelser og have lov til også at være de dyr, de er. Og der tror jeg også, at vi ligesom udvikler vores syn på velfærd og på sundhed.